Himmelske far, vi takker dig, vi priser dig for, at du gav os den gave, som vi alle har brug for. Hvert eneste menneske på den her jord har brug for din gave. Du gav os din egen søn. Du gav Jesus Kristus på Golgata kors. Du gav os det eneste, der kunne rense os for vores synd. Det eneste, der kan redde os for vores dom. Det eneste, der kan skabe en fremtid og et håb for os. Jeg priser dig, far. Jeg beder Helligånden om, at du vil tale til os den her morgenstund. Åbn vores sind og vores hjerte, og må vi blive grebet. Ikke bare begribet, men blive grebet af dit ord. Det beder jeg om i Jesu navn. Amen. I dag kunne jeg godt tænke mig, at vi havde fokus på, hvad der sker, ikke på Golgata kors, men hvad der sker omkring Golgata kors. Ikke ned på jorden, men op i luften. Altså ikke op i luften, hvor fuglen er, men på de to andre kors, på højre og venstre side af Jesus. Vi har jo nærmest til hudløshed hørt om Jesus, der hænger på korset, og vi ved jo, hvad der skete på korset, og hvad han betalte for vores synd der. Men en gang imellem, så hører vi også en prædiken om de to andre. Ham på den højre side, og ham på den venstre side. Og jeg vil prøve at fokusere lidt på, hvad læser vi om de her to her? Nu er det sådan, at det er jo alle fire evangelier, der nævner korsfæstelsen. Men det er jo særligt Lukas, som fokuserer meget på, hvad de siger til hinanden, de her to røver. Men før jeg læser fra Lukas 22, eller 23, undskyld. Før jeg læser fra Lukas 23, så vil jeg lige læse, hvad de tre andre evangelister siger om, hvad der sker. Fordi jeg synes, det er imponerende på en eller anden måde. Det er fascinerende på en eller anden måde at få hele baggrunden med. At kunne se det for sig. Og jeg har mange gange sagt det, når jeg selv prædiker i min egen kirke. Jeg er så lidt filmglad. Så når jeg læser Bibelen, så prøver jeg faktisk at se det for mig, som om jeg har sådan en filmlærred foran mig. Og jeg virkelig prøver på at forestille mig, de mennesker, der står der, hvad siger de, hvad gør de, hvordan er de klædt, hvordan er deres kultur. Jeg prøver at få så mange baggrundsdetaljer med, som overhovedet muligt på det her. Og når vi læser de fire evangelier, så læser vi en rød tråd, der går igennem det hele. Og lad mig prøve at læse først fra Matteus kapitel 27. Matteus kapitel 27, og jeg må meget gerne følge med, hvis I har lyst til det i jeres bibler. Matteus kapitel 27, hvor vi læser om korsfæstelsen derfra vers 32. Der vil jeg læse først vers 33, og så vil jeg læse fra vers 39 til 44. Da de kom ud til det sted, der hedder Golgata, det betyder hovedet, skalsted. Og de, der gik forbi, spottede ham og rystede på hovedet og sagde, du, som bryder templet ned og rejser det igen på 3 dage, frels dig selv, hvis du er Guds søn, og stig ned fra korset. Også ypperstepræsterne og de skriftkloge og de ældste hånede ham på samme måde og sagde, andre har han frelst, så selv kan han ikke frelse. Han er jo Israels konge. Lad ham nu stige ned fra korset, så vil vi tro på ham. Han har stole på Gud. Lad nu Gud udfri ham, hvis han vil vide af ham. Han har jo sagt, jeg er Guds søn. Også røverne, der var korsfæstet sammen med ham, hånede ham på samme måde. Se, det I skal lægge mærke til det her, det er, hvad de alle sammen gør. Vi læser om forskellige grupper mennesker. Vi læser om ypperste præster. Vi læser om de skriftkloge. Vi læser om de ældste, som er der. Og vi læser om røverne. Og der står her, da de gik forbi Jesus, spottede de ham. Det græske ord for spotte, det er blasfemi. Og blasfemi betyder, at man taler dårligt om en anden person for at nedgøre personens værdighed. For at ringagte en person så meget som muligt. Og de prøvede virkelig alt, hvad de kunne, for at kigge op på ham, Jesus, på korset, og så sige, sikne fjols. Ham, der påstod, at han var en konge, se på ham nu. Ham, der påstod, at han var Guds søn, hvor er hans far nu? Ham, som hænger der, som kunne alle mulige ting, han kunne ikke engang pille sig selv ned fra korset.
og de gjorde nar af ham. De grinede af ham, og de spottede ham. Og tyvene gjorde det samme. De var på vej selv til at dø den samme torturmetode. Og selv de, i deres had til Gud, i deres had til Jesus, selv de finder mod til at spotte og være blasfemisk over for Jesus. Den ondskab, som vi mennesker har i os, den har ingen grænser. Vi tror mange gange, vi er så gode, og vi er meget bedre end alle andre, men selv når det står på det sidste, og man ved, at man selv skal til at dø, selv der finder mennesker energi og kraft til at være hadefulde og være ondskabsfulde. Vi skal læse videre. Vi læser i Markus evangeliet, kapitel 15. I Markus kapitel 15 og fra vers 27 til 32, der står der på den her måde. Sammen med ham korsfæstede de også to røvere. Den ene på hans højre og den anden på hans venstre side. Og således gik det skriftord i opfyldelse, som siger, og han blev regnet blandt lovbrydere. De, der gik forbi, spottede ham og rystede på hovedet og sagde, nå, du, som bryder templet ned og rejser det igen på 3 dage, frels dig selv og stig ned fra korset. Også ypperste præsterne og de skriftkloge hånede ham på samme måde og sagde til hinanden, andre har han frelst, sig selv kan han ikke frelse. Kristus, Israels konge, lad ham nu stige ned fra korset, så vi kan se og tro. Også de, der var korsfæstet sammen med ham, hånede ham. Så Markus og Matthæus tager og maler det samme billede. Og lad mærke til vers 29, hvor der står, at de gik forbi, spurgte ham og ryste på hovedet. Og så står der i den danske oversættelse, nå, du som bryder templet ned. På græsk, så er det det, man kalder for et lydord, der betyder, ha! Ha! Du, som påstod, du kunne bryde templet ned. Ha! Hvis man nu talte aramæisk, så havde man sagt, hurra! Men nu taler vi dansk. Ha! Det er den mest forhånslige latter, du kan udbryde. Ha! Du som tror, at du kan. Ypperstepræster, skriftkloge og røverne. Alle spottede og hånede de ham. Johannes. Jeg tror, det må have pint Johannes at skrive om korsfæstelsen. Johannes siger ikke ret meget. Prøv at slå over i Johannes kapitel 19. I Johannes kapitel 19, så læser vi en meget kort beskrivelse af det, der skete omkring Jesus med røveren. Vi starter i kapitel 19, Johannes kapitel 19, og selve korsfæstelsen starter allerede fra vers 17, men vi skal læse kun fra vers 16 til vers 18. Der udleverede han Jesus til dem, altså det var Pilatus, der udleverede Pilatus Jesus til dem, for at han kunne blive korsfæstet, så tog de Jesus med sig. Han bar selv korset og gik ud til det sted, som kaldes hovedskaldstedet, og som på hebraisk hedder Golgata, hvor de korsfæstede ham, og sammen med ham to andre, en på hver side med Jesus i midten. Og så går han videre med, at Pilatus fik lavet det her skilt, der hang øverst op på korset, og at soldaterne begyndte at dele hans tøj imellem sig. Men han kommer ikke så meget ind på dialogen. Og det er interessant, fordi Johannes var den eneste af evangelisterne, som fysisk var til stede ved korsfæstelsen. Og jeg tænker, det må have revet ham i hans hjerte, for hver gang han tænker tilbage på sin elskede frelser, og tænker tilbage på ham, som betød så meget for ham. Johannes, han skriver i sit evangelium, han siger, jeg skriver det her evangelium, for at I skal vide, at han er Guds søn. Han er Messias, han er den, som var lovet, han er den, som skulle komme. Men jeg orker simpelthen ikke spot. Jeg orker simpelthen ikke at gengive hån.
Johannes blev også kaldt for disciplen, som Jesus elskede, og Johannes elskede Jesus. Og vi så kommer til Lukas. Lukas kapitel 23. Den tekst, som vi skal kigge lidt på i dag. Og vi læser om korsfæstelsen. Så har vi samtalen. En dybere samtale her. Imellem de to røver, som de andre tre evangelister ikke omtaler. Og prøv at kigge sammen med mig i Lukas kapitel 23. Og vi skal læse fra vers 32 til 43. Så vi læser ikke det hele, men vi læser noget af teksten. Det, der har med de to forbrydere at gøre. Lukas 23 fra vers 32 til 43. Os to andre, to forbrydere, førtes med ud for at blive henrettet sammen med ham. Og da de kom til det sted, som kaldes hovedskallen, korsfæstede de ham, og forbryderne der, den ene på hans højre og den anden på hans venstre side. Men Jesus sagde, Fader, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Så delte de hans klæder ved at kaste lod om dem. Og folket stod og så på. Og så rådsherrerne gjorde nar af ham og sagde, andre har han frelst, lad ham nu frelse sig selv, hvis han er Guds salvede og den udvalgte. Og soldaterne kom hen og hånede ham. De rakte ham eddike og sagde, hvis du er jødernes konge, så frels dig selv. Der var nemlig en indskrift over ham. Han er jødernes konge. Den ene af de forbrydere, som hang der, spottede ham og sagde, er du ikke Kristus? Frels dig selv og os. Men den anden satte ham i ret og sagde, frygter du ikke engang Gud, du som har fået den samme dom? Og vi har fået det med rette. Vi får kun løn som forskyldt, men han har intet ondt gjort. Og han sagde, Jesus, husk mig, når du kommer i dit rige. Og Jesus sagde til ham, sandelig, siger jeg dig, i dag skal du være med mig i paradis. Amen. Det er en fantastisk beretning, vi læser om her. Men det, som vi jo ikke får i de andre tre evangelier, det er jo samtalen imellem de to røvere. Og jeg har tit tænkt over det her, det ved jeg godt. Man undrer sig mange gange over, hvad skal der til for at blive frelst? Hvad skal jeg gøre for at blive en kristen? Hvor meget skal jeg gøre? Skal jeg gøre gode gerninger, så kan jeg måske blive accepteret af Gud? Skal jeg gå meget i kirke, og så kan jeg måske blive accepteret af Gud? Skal jeg læse meget i min bibel, og så kan jeg måske blive accepteret af Gud? Skal jeg bede meget? Skal jeg give meget? Skal jeg komme meget? Skal jeg gå meget? Skal jeg løbe meget? Hvad skal der til? Eller rettere sagt, hvor lidt skal der til for at blive en kristen? Fordi vi mennesker har en tendens til at sige, det er svært at komme ind i Guds rige. Det er rigtig svært at komme ind i Guds rige. Så vi er jo nødt til at gøre noget, for det er svært. Porten er smal, og vejen er vanskelig. Det er svært. Nej, vejen taler om livet som en kristen. Ikke før du kommer til Kristus. Før du kommer til Kristus, er du på en motorvej af en verden, der er på vej til helvede. Det er nemt. Du følger bare trafikken. Du svømmer bare med. Der er ingen problemer. Hvor meget eller hvor lidt skal der til, for at jeg kan blive en kristen? Der er nogen, der mener, at man skal døbes. Der er nogen, der mener, at man skal have forskellige sakramenter. Der er nogen, der mener, at man skal gøre alle mulige ting. Hvis ikke du står som medlem af en kirke, så kan det ikke være en kristen. Det er da umuligt at være en kristen uden at være medlem. Jeg kan huske en gang, da jeg arbejdede som pastor for en menighed i Norge. Så var der en søndag morgen, hvor der lige pludselig dukkede en kvinde op, som jeg synes var ret gammel. Hun er på min alder i dag. Tiden går hurtigt. Og jeg har aldrig set hende før. Hun kommer ind, og det er først, hun sidder på trappen, når jeg kommer ned og åbner til kirkesalen. Og så siger hun, ja, jeg gerne døbes. Det er fint, men hvem er du? Jeg har aldrig set dig før. Er du overhovedet en kristen? Ja, men hun er kristen, hun troede på Jesus. Hun gerne døbes. Og så siger jeg til hende, jo, det er fint nok, det kan vi sikkert nok finde ud af, men altså, vi har ikke vand, der står standby. Det er simpelthen for dyrt. Selvom strømmen er billig i Norge,
så er det for dyrt at have vand stående i, og jeg var ikke engang sikker på, at den var tæt, dåbsgraven. Den havde de nok ikke brugt i mange år. Så jeg bad hende komme tilbage næste søndag. Og næste søndag så kom hun tilbage. Og så gav mig sådan en stak af dagbøger. Sådan nogle store af fire aks journaler, man skriver i. Der var sådan, jeg ved ikke, hvor mange der var, noget 10 stykker. Og så siger jeg, hvad er det her? Så jeg siger, jamen, det er mine notater, når jeg studerer min Bibel. Og jeg begynder at bladre i det her. Og hold da op, som Gud havde givet hende en indsigt i Guds ord. Så siger jeg, hvor bor du hen? Jamen, hun boede op alene på bjergene. Hun var sådan en eneboer. Jamen, hvor går du i kirke hen? Hun har aldrig sat sin fod i en kirke. Så siger, hvordan bliver du så en kristen? Jamen, der stod en mand ude på gaden en dag og prædikede, og jeg hørte det, og jeg troede det. Og jeg gik hjem, og så har jeg bare troet lige siden. Men jeg har aldrig sat min fod i en kirke. Hvor lang tid siden var det? Jamen, det er over 30 år siden. Så hvad har du så gjort? Jamen, jeg sad op på et bjerg og læste min Bibel. Og så jeg skrev min dagbog hver eneste dag, hvad Gud sagde til mig. Og jeg kunne bare læse det. Det var som en kommentar til Bibelen. Og jeg var imponeret. Jeg var virkelig imponeret. Og så siger han, fint, men vi har varmet vand op. Det tog mig en hel uge at varme det op. Men nu har vi noget, der minder om lunken. Så har du noget tøj med, du kan skifte den? Det havde hun ikke. Det er fint, sagde hun. Det er fint. Vi har tøj til at kunne skifte med dåbstøj. Og hun bliver så døbt. Og en af menighedens kvinder går så ud bagved og hjælper hende med at få skiftet tøj og så videre. Og så sidder vi alle sammen og synger en sang. Det gør jeg sikkert også her, når nogen bliver døbt. Ikke? Så venter vi på, at de får tøj på, og de kommer ind og sætter sig sammen med de andre. Vi ventede en sang. Vi ventede to sange. Og der skete ikke noget. Så sagde jeg til en af kvinderne, kan I ikke lige gå ud og tjekke, om hun stadig er der? Og så kom hun tilbage og sagde, hun er væk. Ja, ja. Hun sagde også, at hun kunne blive døbt. Hun snakkede ikke om at blive medlem. Vi så hende aldrig igen. Hun havde forstået, efter nogle 30 år, at min vandring med Kristus måtte som det mindste betyde, at jeg skulle blive døbt. Det er da også en god start. Jeg vil anbefale, at jeg ikke vandt 30 år. Muligvis 30 minutter, så vandet lige kan blive varmet op, eller muligvis 3 dage. Men lad være med at vente med at blive døbt. Men dåben er jo ikke et krav til at blive frelst. Og det havde den her kvinde også forstået. Hun har hørt evangeliet, og hun troede i sin simple, enkle måde på Jesus. Hvad sker der så med de her to røvere, som vi har på hver sin side af Jesus? De kan jo ikke sådan sige, Jesus, vi vil gerne gå i kirke. For det første, kirken eksisterede ikke. Vi vil gerne gå i synagogen. Det hjælper ikke meget. I hænger der. I kommer ikke levende ned fra de navler. Jamen, hvordan kan vi gøre de kirkelige handlinger? Hvordan kan vi blive døbt? Hvordan kan vi få vores sakramenter? Hvordan kan vi få... Jamen, der er jo ikke noget, de kan gøre. Så hvad kan de? Hvad er minimumskravet til at blive frelst? Hvorfor blev den ene røver frelst den dag, når han hang der? Når han intet kunne? Jeg skal prøve at kigge på teksten. Vi ved, at de to røvere, på samme måde som præsterne, ypperstepræsterne, rådsherrene, sadukæere, farisæere og alle mulige andre pestilenser, spottede og hånede Jesus på vej ud. Og vi ved, at røveren spottede på samme måde. Og jeg ser det her billede for mig. De kommer der, bærende på hver sit kors, eller hver sin bjælke, eller hvad de nu engang bar på. Og de formår i deres smerter, og de er sikkert også blevet tortureret af soldaterne, de formår at kigge op på korset, op på Jesus. Ha! Ha! Se ham der! Men hvad vidste de om Jesus? Hvad vidste de om ham? Jeg er ikke i tvivl om, at de har hørt om, at Jesus havde oprejst Lazarus fra de døde, bare nogle få dage forinden. Fordi Betania ligger bare lige sådan en stenkast uden fra Jerusalem. Det tager ikke ret lang tid at gå fra Jerusalem til Betania. Alle i Jerusalem havde hørt om Lazarus. Så meget endda, at vi læser skriften, at på det tidspunkt, der bestemte de sig for præsterne og øverstepræsterne, nu skal han altså slås ihjel. Det her, det bliver for alvorligt, det her.
Det her, det kommer for tæt på vores religion, det her, på vores system, på vores magtbalance. Vi bliver nødt til at få dem udryddet. Så de vidste, at Jesus var i stand til at herske over døden, og ingen andre havde vist den magt før. De vidste, at Jesus kunne helbrede. Det var det, han var berømt for igennem 3,5 år, at han gik rundt og helbredte. De vidste, at han kunne gøre under og tegn og mirakler. Det havde de også hørt og set andre mennesker snakke om, om de ikke selv havde set det, måske med deres egne øjne. Men de vidste, at han var i stand til det, for der var så mange vidner om det. De vidste måske noget om Jesus. Og nu hænger de der. Den ene på den højre, på den anden på den venstre. Bibelen siger ikke, om det var den ene, om det var den på højre eller om den på venstre, der blev frelst. Jeg har desværre hørt en prædikant, der gjorde det til politisk budskab. Det er kun dem på den højre side, altså højresindede, højreorienterede, der bliver frelst. Og kun det var måske at strække teksten lige langt nok i forhold til, hvad der stod. For den bliver netop ikke sagt, på hvad for en side. Når I ser billeder og tegninger, ja, der er jo ikke nogen, der ser billeder. Når I ser tegninger af de to kors ved siden af Jesus, på hvad for en side hænger som regel den frelste, når man sådan kigger ind på korset? Jeg tror næsten, jeg kan sige med sikkerhed, at alle de tegninger, jeg har set, så hænger han over på højre side, når jeg kigger ind på korset. Af en eller anden grund. Det er så venstre side, I får til Jesus. Det er selvfølgelig fri fantasi, men der er en 50-50 chance for, at man rammer rigtigt. Og nogle gange så tænker jeg, hvorfor er det, vi har vielsesring på dem, der normalt har den på venstre hånd? Så kigger alle dem, der har den på højre hånd, ned på sin hånd og siger, hvorfor har jeg den på min højre hånd? Det er nærmest hjertet, ikke? Hvor var det Johannes, han lå ved bordet sammen med Jesus, han lå sammen med hans hjerte, tæt på hans hjerte. Måske, ren spekulation, ren gæt, måske hang røveren til venstre, tæt på Jesu hjerte. Vi kan læse i det, så meget vi vil. Teksten siger intet om, hvad for en side han hænger på. Men vi ser billedet tydeligt klart. Den på den højre spotter Jesus, blasfemisk. Den på den venstre spotter Jesus blasfemisk. Klokken er 9 om morgenen, når de bliver korsfæstet, og de kører på i timevis med at spotte Jesus. Og de hænger der alle tre, og de lider alle tre, og de har smerte alle tre, og de venter bare på, at de skal dø, fordi de ved, at de skal dø. På et eller andet tidspunkt, så sker der et mirakel. På et eller andet tidspunkt, så sker noget, som ingen af dem havde forventet. Den ene begynder lige pludselig at komme til tro. Og vi læser i teksten, og vi tænker, hvad der er sket i mellemtiden? Altså fra han står og er blasfemisk over for Jesus, sådan, og nu begynder han at tro på Jesus. Hvad skete der i mellemtiden? Fortæller Bibelen os noget som helst om, hvad der fik ham til at forandre mening? Eller var det sådan et overnaturligt, nu giver jeg bare tro, og så hvad skulle du have at tro? Eller begyndte der at vokse noget ind i ham? En spire, en gnist, der blev til en flamme, der sidst brød ud i ham. Der gjorde, at han til sidst bekendte Jesus som sin frelser. Hvad var det, der fik den ene røver til at blive så meget radikalt frelst og forandret i forhold til den anden røver, som stadigvæk var en blasfemisk synder? Der er kun én linje i vores Bibel, der fortæller os, hvad der kunne have sket. Kun ét enkelt vers. Og så sidder alle og kigger ned i deres Bibler. Hvor er det vers inde? Prøv at læse Lukas 23 og vers 34. Lukas 23 og vers 34. Mens de er i gang og spotter Jesus, så siger Jesus lige pludselig det her. Fader, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Fader, tilgiv dem. De her røver havde sikkert nok været det, man kalder for hårdkogte kriminelle. De havde fået en mordersdom, så de havde slået andre mennesker ihjel.
De har været med i opstanden. Nogle mener endda, at de var med i den gruppe, som Barabbas, eller som man jo hedder på aramæisk, Barabbas, da han blev løsladt af Pilatus i stedet for Jesus, at det var nogle af hans medsvorne, medtyve, medmordere. Det var nogle hårde kriminelle typer, så hvis vi i dag forestiller os, så har vi måske sagt, jamen det er sådan et par Hells Angels fyre, der kommer ind ad døren, eller banditos, eller hvad det nu de hedder, nu er den stil der. De her mennesker var så hårdkogte og så rå. Det der med at vise omsorg, kærlighed og tilgivelse var så fremmed for dem. Og alligevel, så har de i timevis spottet ham i midten. Og det eneste, de hører fra ham, den eneste sætning, de hører fra ham, far, tilgiv dem. Tilgiv dem. Du kan have et sten i hjertet. Men når Jesus han beder for din tilgivelse, når Jesus siger, lad alt det onde, han siger og gør, lad det ikke komme over ham, det kan knuse det hårdeste stenhjerte. Det kan bryde ned den største modstand. Og kære venner, jeg har selv været der. Jeg var tyven på korset. Jeg spottede Gud. Jeg ved, hvordan det er at gøre nar af Jesus. Og jeg var sikker på, at jeg ville aldrig nogensinde komme til at anerkende ham som noget som helst godt. Men en dag så hørte jeg det samme budskab, hvor Jesus siger, far, tilgiv Jan. Tilgiv Jan. Han ved ikke, hvad han gør. Han forstår ikke, hvad han gør. Og mit hjerte smuldrede. For mig skete det på et bønnemøde i kirken. Der var nogle unge piger, som på min egen alder, som havde inviteret mig med til et møde. Og jeg kom med, og det var det mest dødkedelige møde, jeg har været med til. Jeg faldt i søvn, jeg ved ikke, hvor mange gange til sådan en bedemøde. Og så er der en gammel mand, der til allersidst rejser op, og nu tænkte jeg, nu kigger jeg på klokken, og så siger jeg, det er på tide, at jeg måske lytter lidt mere, så jeg ikke sover, når alle sammen går ud. Og mens jeg lytter, så rejser den her mand sig op, og han havde en bøn, og hans bøn var ligesom delt i tre faser, og den første bøn, der første del af bønnen, beskriver han, hvordan hans liv var, før han mødte Jesus, og han bruger ord som, jeg var død, jeg var elendig, jeg var tom, jeg var ked af det, hvorfor kunne jeg genkende mig selv i det billede? Hvorfor var det, jeg tog alle de her stoffer og alt det her alkohol? Det var netop for at bedøve den der tomhed, jeg havde i mig. Det hul, der var i mig. Og i hans middagsdel af bønnen, så går han ind, og så siger han, så mødte jeg Jesus. Og Jesus forandrede mit liv. Og hvor fantastisk var ikke at møde Jesus. Og så i sin sidste del af hans bøns, så blev det som en nat og dag i forhold til den første del. Der, hvor der var tomt, nu er der indhold. Der, hvor der var meningsløst, der var der nu mening med livet. Der, hvor der var værdiløst, nu har jeg værdi. Og den forandring blev så radikal for ham, at hans prædiken, eller hans bøn blev til en prædiken for mig. Kære venner, når I beder, så bed, så vantroende kan høre det. Bed, så de kan se Jesus i jeres bønner. Bed, så de kan finde vejen, som jeg fandt vejen. Vi satte os ud i bilen, mig og så den her pige, der havde inviteret mig med til gudstjenesten, eller til bønmødet. Og hun begyndte at vide om Jesus. Og jeg kunne bare mærke, at det begyndte at banke hende hele vejen hjem. Og jeg kom halvvejs hjem. Så stoppede jeg bilen, og jeg bad den første bøn nogensinde i mit liv. Og jeg sagde, Jesus, hvis du er til, så frels mig. Jeg vil opleve det, som den mand har oplevet. Og jeg blev radikalt omvendt på det tidspunkt. Og mit liv blev forandret. Mit liv blev totalt forandret. Den her røver, han hørte det samme budskab om Jesu tilgivelse. Den anden røver fortsatte med sin fordømmelse, sin bespottelse, sin hån af Jesus. Og siger bare, ligesom, er du Kristus? Er du ham, der skal komme? Er du ham, som Bibelen snakker om? Er du ham, som skal komme og frelse os? Jamen start lige med at frelse dig selv. Og så kan du også lige frelse os samtidig, ikke? Når du er på vej ned ad korset, så tag lige også med. Hvor vil vi gerne have en sådan slags Gud, ikke?
Hvem var det, der talte der? Det var djævlen. Fordi hvad var det, djævlen forsøgte at undgå, skulle ske hele tiden? At Jesus døde på korset. At Jesus betalte vores synd på korset. At Jesu blod blev udgydt, så vi blev renset hvide som sne. Det vil djævlen forhindre. Derfor forhåner tyven også Jesus og siger, ha, du kan jo i virkeligheden ikke frelse dig selv. Du kan jo i virkeligheden ikke komme ned af korset. Det kan jo ikke lade sig gøre. Men hvis du gør det, så skal jeg nok tro på dig, ikke? Ja, ja, den er god med dig. Den anden, han hørte kun Jesus sige, du er tilgivet. Hvad kræves der for at kunne tilgive? Kærlighed. Kærlighed. Kristi kærlighed tvinger os. Kristi kærlighed renser os. Kristi kærlighed leder os og forandrer os. Og Jesus viste intet andet end kærlighed på korset til den, der var mest hård imod ham. Og manden blev forandret. Helligånden kommer ind og begynder at forandre hans liv. Og jeg har mange gange tænkt på det. Bibelen siger jo på et tidspunkt, at når Helligånden kommer, Jesus gav som et løfte i Johannes 16, når Helligånden kommer, så vil han komme, og han vil så overbevise om synd og om dom. Jeg kan ikke overbevise dig om, at du er en synder. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke overbevise dig om, at du er på vej til helvede. Jeg kan sige det, og du kan lade være med at tro det. Men når Helligånden kommer, den der banken, som jeg selv mærkede på mit eget hjerte, når Helligånden kommer, og han overbeviser, så er jeg ikke i tvivl. Og så er du ikke i tvivl. Når Helligånden kommer, lyt og luk op. Fordi ellers så ender du som røveren på den anden side, som bare ender i helvede bagefter. Men du kan ende som røveren, som hørte Jesus sige, sandelig, i dag skal du være med mig i paradis. Og spørgsmålet er, på hvad for en side hænger du i øjeblikket? På hvad for en side hænger du? For du hænger der. Hvem er du? Jeg skal ikke snakke om, du er højre eller venstre. Men er du frelst, eller er du fordømt? Har du hørt tilgivelsens kærlighedsfulde stemme, der siger, far, tilgiv ham. Far, tilgiv hende. Eller forhåner du stadigvæk Jesus? Kære venner, ingen forbliver den samme, når de kommer til Jesus. Og i det øjeblik, at ham tyven, som havde troet på Jesus, han døde, i samme splitsekund, så åbner han sine øjne sammen med Jesus i paradis. Og fantastisk er det ikke, at vide, at man har et håb, når man dør. At vide, at på trods af alle de smerter, på trods af alt det, man lider, så er man frelst. Det er et håb. Jeg vil gerne bede en bøn her til sidst. Slut med den. Og hvis ikke du selv tror, og ikke er kommet til tro, så er det nu, du har chancen. Det er nu, at muligheden er der. Og hvis du har nogle kære, som du ikke har fået med til Jesus endnu, så lad dem høre dine bønner. Himmelske far, jeg takker dig, jeg priser dig for den her morgenstund. Igen, tak for Jesus. Tak for Golgata Kors. Tak for alt, hvad du gav til os på Golgata. Vi aner ikke, vi kommer aldrig til at begribe og forstå, hvor stor en gave det var. Tak, Gud. Tak for kærligheden, som strømmer ned af Golgata. Tak for blodet, som renser. Tak for din kærlighed, far. Tak, Jesus, så du vil gå hele vejen. Tak, fordi du ikke bare gav op halvvejs eller delvis, men du gik hele vejen for en synder som mig. Tak, Jesus. Tak, Helligånden, fordi at du bankede på. Tak, Gud.